Klokken den er 7:15 cirka. Nu er jeg på vej ned og sidde i min taske på time 4. Og nu skal jeg til mus-samtale her om klokken 8. Så skal jeg lige have printet noget ud til det. Jeg ved, hvor planen for i dag den er henne. Den er der? Okay. Mine værter hernede, de er jo meget forskellige. For eksempel det der time eftermiddag, som skal holde senere. Og så er der jo selvfølgelig også noget skema og daglig kommunikation og andre ting. Så der er også en del skrivebordsarbejde, hvis man kan kalde det. Jeg er i Kasper, time 4. Ja, hej. Jeg oplever en virkelig god personalegruppe, som tager rigtig godt imod mig. Og generelt et rigtig godt sted at være, hvor man er åben for hinandens meninger og sådan noget. Det tror jeg er en helt grundlæggende forudsætning for, at det overhovedet kan lade sig gøre at have sådan en som mig sådan et sted her. Jeg vil gerne bestille en kop kaffe. Kop kaffe? Jeps. Ja. Får du? Grundlæggende set, så skal man møde mennesker som mennesker og have respekt for dem, de mennesker, som de er og som man ser dem. Og hvis man kan det, og hvis det er en del af ens livssyn, så arbejder man recovery-orienteret. Morgen Kasper. Er det vel? Ja. Rehabilitering 1. En halv time på rehabilitering 2. Jamen det har vi også det har vi snakket lidt om. Så er måske godt nok at få at sætte den evalueringsdato på for eksempel de enkelte teams eller dig eller et eller andet. Ikke? Der kommer en, som måske kan forstå ting på en anden måde end anden personale kan, selvom de prøver. Og det er jo fordi, at de har gennemlevet nogle af de samme ting, kan man sige. Jeps. Vi skal ind og have en recovery-samtale. Ja, det glæder jeg mig meget til. Det er jo forskellige problemstillinger, som brugeren kan have i forhold til nogle udfordringer i hverdagen, eller nogle problematikker i forhold til sin psykiske sårbarhed. Det er sådan set det. Goddag og velkommen. Hej Bjarne. Tak skal du have. Det var ellers svært til en fisketur i dag, hva'? Beboerne de spejler sig rigtig meget, og brugerne rigtig meget i Kasper. Og kan se, hvad er det Kasper han har opnået målrettet i sit liv, ved at have fokus på, at han vil opnå noget i sit liv. Jeg kan ikke huske, om det var forrige gang, vi havde recovery-samtale, hvor vi prøvede det der skema på en opvask. Ja. Hvor det faktisk viste sig, at du fik mere energi af at gå i gang med at vaske op. Det synes jeg jo var ret spændende. Og han sætter sig utrolig meget ind i situationen, og han er blevet en rigtig, rigtig dygtig formidler. Hej, det er Kasper. Undskyld forsinkelsen. Jeg er henne ved undervisningslokalet nu, medmindre det er reserveret, så super. Ja, hej. Det plejer jeg sådan folk godt at forstå. Ja, jeg har meget mere tiltro til det, og jeg tænker, hun har jo prøvet på egen krop, at det virker. Ja, men det er jo en hel masse små skridt, som bare fungerer, ikke? Ja. Det har været med til at udvikle mig som menneske og få de her udfordringer og blive bedre til at have et overblik og være omstillingsparat og alle de her andre ting. Hej. Jo, tak. Så skal vi ikke bare snakke lidt med pleje, eller? Ja, det er det. Det har givet mig rigtig meget personligt at have et job hernede og gøre en forskel for andre og betyde noget for andre. Men det er også det der med, når vi sidder og snakker om sådan noget, der kan være nogle ting, man ikke rigtig forstår, hvor hvis man så snakker om det, så er det som om, jamen så kommer det. Ja, så er det som om, så forstår man godt hvorfor, ikke? Jo. Nå, tak for i dag. Hej hej. Jamen jeg håber jo, at jeg med tiden kan leve af mine foredrag, som jeg holder. Det ville sgu være fedt. Vi ses i morgen. Ja, hej Kasper. Men jeg tror aldrig helt, jeg vil slippe det her sted hernede, uanset hvad sker, hvis jeg har mulighed for at blive her i en eller anden grad. Så bliver man jo tæt knyttet til nogle af brugerne og også personalet og sådan noget. Så det er jo ikke et sted, man synes, man har lyst til at komme fra igen.